Hej så, velkommen til. Mit navn det er Dennis Gemmes 625, og velkommen til The Uncreative Crew-serveren, som er min kreative server, hvor jeg ligesom har tænkt mig, at der skal vi bygge og bo og hygge og totalt bare lave masser af awesome builds på. Som I kan se, så har jeg brugt det spawn, jeg har bygget på i rigtig, rigtig lang tid, og nu spørger du sikkert, hey, kommer det der spawn ikke også ud til download? Og jo, det gør det. Jeg skal bare lige have ændret lidt på det, så det ikke er eksakt det samme spawn. Det vil sige, at det her skilt, det skal pilles ned, og spillenvæv og alt det der, det skal fjernes derfra. Men ellers, når det er gjort, og jeg har fået lavet en video med det, så kommer det ud på min anden kanal, som hedder Spawn Builder, som ligger nede i beskrivelsen, der kan du lige finde et link til den. Men som sagt, så er det her My Personal Server. Det er en server, der er i kreativ mode, det vil sige, at der er ikke SMP, der er ikke survival, der er ikke noget som helst, det er bare kreativt, hvor man bare kan komme ind og bygge, stille og roligt, og nu tænker du sikkert, hey, kan jeg joine? Nej, det er en kreativ server, som sagt, og på grund af netop det er en kreativ server, så er der jo adgang til alle mulige mærkelige ting, man kan smide op og bygge på, så jeg har tænkt mig, at den her server, det bliver sådan en invites only server, hvor jeg ligesom inviterer folk ind og bygge på, hvis man har lyst til det. Jeg har allerede fået tilføjet tre spillere herinde, og jeg kan lige lave en hurtig, dejlig præsentation af dem, inden vi viser spawnet frem i al sin herlighed og alt det der. Den første, det er Promoto, som er head admin inde på GonzoCraft-serveren. Så har vi Heldanden, han har jo det her dejlige, dejlige DuckCraft, som han sidder og kører med på sin kanal, og han er også en af matrixerne. Og så har vi selvfølgelig Kasper fra Nordic. Og jeg regner stærkt også med, at vi skal have Kaspers bedre halvdel med ind på serveren her, hvis hun har lyst til det. Hun var bare ikke på i går, da jeg snakkede med Kasper. Så sådan er det. Så det var kun lige ham, der blev whitelistet. Men jeg har selvfølgelig også en masse andre, jeg gerne vil have inviteret ind på serveren. Og den prikker jeg sådan løbende til at sige, hey der, skal du lige ikke være på den her serveragtig? Men som sagt, så er spawnet her færdigt. Og det er jo her, man starter, når man logger ind på serveren. Og vi har fået lavet, eller jeg har fået lavet, den her dejlige blæksprutte herovre, som har taget rigtig, rigtig, rigtig lang tid at bygge, og den har jo lavet med Voxelsniper og World Edit. Tror jeg, sagde jeg forkert. Gjorde jeg ikke. Det hedder World Edit, ikke World Edit. Det lyder sådan lidt halvtysk. World Edit. Men den er lavet med World Edit, og jeg er blevet rigtig meget inspireret af Block by Block, for ligesom at prøve det her af og se, om det var noget, jeg kunne gøre. Og det, jeg synes egentlig, det jeg er rimelig godt sluppet af sted med det her build. Det er blevet rimelig okay, synes jeg. Den næste ulempe, jeg lige fandt ud af med det her Voxelsniper, det er simpelthen, at man kan ikke bygge under vand. Man kan simpelthen ikke sætte de her kugler under vand. Det kan jeg også se herovre. Man kan lige ane det under overfladen her, at den stopper sgu lige under vandet her. Men det tænker jeg, hvordan det betyder sgu egentlig ikke rigtig noget for selve the first impression, man får på det her spawn her. Så har vi slangen heroppe, som jeg også har fået bygget med Voxelsniper, og det samme med kraniet herover. Men lige for at vende tilbage til selve serien og selve ideen bag den her serie, så er det jo en server, hvor jeg tænker, at jeg vil bygge kreativt. Og det jeg havde tænkt mig at gøre, det var, at jeg byggede en masse ting kreativt, og så lavede jeg sådan en fremvisning af det, så hey, det her, det har jeg bygget, og bla bla bla. Og så, hvis jeg også har streamet det, eller et eller andet den stil, så er det det, vi gør, og det vi viser frem. Men som sagt, spawnet er færdig, og når man starter her i spawnet, så starter man jo lige præcis lige her ved den her, og tænker man bare, oh yes, så er man på. Og så løber man herned, hvor man kommer ned til en portal, hvor der står velkommen. Eller der står der ikke, der står portal til byggeområdet, og så står der her på skiltet, velkommen til The Uncreative Server, og så hopper man simpelthen igennem portalen, og ind i mit aller første projekt, jeg er i gang med herinde på serveren. Når man kommer her, så står der selvfølgelig også en masse skilte her. Der er ikke sådan decideret generelle regler, ligesom der vil være på normale servere. Det er bare sådan lige hurtigt, hvad man skal og hvad man ikke skal-agtigt. Det hedder vel også regler et eller andet sted. Gør det? Jo, det gør det. Fuck det. Det første man gør, det er at man finder et område på serveren. Et eller andet sted, langt væk, hvis det er det man har lyst til. Finder et område, hvor man tænker, her der vil jeg gerne bygge. Når man så har fundet et sted, så bliver der lavet en portal til. Og så bruger man simpelthen sig selv, ligesom man gør i SMP, ligesom til at sætte sit home. Fordi i tilfælde af, at man dør eller laver eller man ikke skal, og desværre dør, så skal man ikke starte all the way over i spawn, men så spawner man jo bare i sin seng, ligesom man gør i SMP. Jeg ved ikke, hvordan det skulle lade sig gøre, men det der, det er bare for en safety, at man ligesom kan sætte
et home på den måde. Man har adgang til World Editing, det vil sige, at man selvfølgelig skal bruge det med omtanke og ikke fuck det hele op. Og det er også derfor, at det er invites only, fordi jeg tænker, jeg gider ikke, at der kommer en eller anden random retard, der bare tænker, jeg skal ind på serveren, og så bare fucker det hele op på den måde med det her World Edit. Og så kan man bruge TP-commanden, men man kan ikke bruge back-commanden, fordi det er det, vi bruger portalerne til, så man ligesom kommer til at hoppe igennem det hele. Oh yes. Og det tænker man sikkert derude, at det var sgu ordentligt noget, men det er sådan, jeg ligesom godt kan lide det, så det er den måde, jeg har sat det op på. Men det, jeg er ved at lave her, det er simpelthen en lille landsby, man starter ud i, når man kommer til byggeområdet. Det skal lige siges, det er samme verden, vi er i stadigvæk. Spawnet, det ligger i en helvedes lang retning, i den retning, derude et eller andet sted, der ligger spawnet. Og man bliver simpelthen til, at vi får spawnet her til den her bygning, hvor man starter ud. Så har vi sådan nogle landsbyhuse, jeg er i gang med at lave her. Og så er planen over ved siden af her, hvor der er lillet, der skal vi have noget kroværk, et eller andet. Vi skal have tilføjet nogle kirker, og vi skal have ikke nogen kirker for helvede. Det skal ikke være sådan total, der skal bare være kirker over det hele. Fuck it. Kirker, vi bygger bare kirker. Men der skal være huse over det hele. Og så skal vi have tilføjet en kirke, og så skal vi have tilføjet lidt mere landsby, et eller andet. Jeg tænker noget dam-agtigt, et eller andet. Noget landsbycentrum, et eller andet. Herude, der er jeg så ved at bygge en havn, og planen er lidt, at vi skal have sat et par båder op, og så skal vi have lavet noget kranværk, et eller andet, og så hernede skal der være et skib. Og grunden til, at jeg ligesom har lavet det, det er simpelthen fordi, jeg kunne godt tænke mig, at når man popper ind første gang i det her område, så er det ligesom forberedt et eller andet, så man ikke bare står ved sådan en portal midt i ingenting og tænker, okay, super awesome kreativ server alligevel. Så det er ligesom planen med den her landsby, at det er sådan det første, man møder i den reelle byggeverden. Selvom vi stadig er på samme kort, det skal lige siges. Hernede i det her langhus, vi har her, der er vores portalhop, som jeg har fået sat op. De røde portaler er ikke aktiveret, og det er der en god grund til, fordi der er ikke så mange spillere inde endnu. Der er jo kun Heldan, som har sin portal her, og så har vi Nordic, som har deres portal her ud til en lille ø. Jeg tænker, vi kan sgu da godt lige tage en lille hurtig vej ud til dem her. Det hedder det ikke. Det hedder en lille hurtig tur. Kasper fra Nordic, han har fundet den her lille ø, som han skal have bygget på et eller andet tidspunkt. Og det glæder vi os selvfølgelig til at se. Ja, det gør vi da. Og så skal vi lige ud og se Helte, fordi han fik faktisk talt bygget noget i går, da han var herinde. Hvorimod Kasper, han fik bare han fik bare sat jord. Det var sådan lidt, nej okay, det er det, vi gør. Herude, der bor Helte, og han har altså et eller andet med at bo i bjerge, tænker jeg. Det gør han faktisk talt også inde på gravet hul, så hvis jeg husker. Det gør han i hvert fald på det gamle gravet hul, vi tog. Der boede han også i nogle bjergeområder her, så det tror jeg, det er lige ham. Men det her, det er simpelthen Helte, og det er det, han fik bygget, da han var inde i går for første gang. Så vi glæder os til at se meget mere herinde fra. Jeres Helte og Kasper, det bliver dejligt. Men det er simpelthen the basic of the server, så at sige. Det er det, jeg har fået lavet indtil videre. Det er det, vi har fået sat op indtil videre. Og jeg håber selvfølgelig, at der kommer mange flere mennesker ind på serveren. Jeg har selvfølgelig nogle invitationer liggende klar til forskellige mennesker, jeg godt kunne tænke mig at komme, der kunne komme ind på serveren, hvis jeg havde lyst til det. Og det bliver super geil. Det bliver super oh my god-agtigt fedt på den fede måde. Jeg har i hvert fald tænkt mig at bruge den her server rigtig meget til, når jeg skal bygge kreativt, slappe af, streame, hygge, chille, lave et eller andet. Så går jeg herind og bygger. Og der tænker jeg, at den her server, det kunne være en rigtig, rigtig fed måde at have nogle store projekter. For eksempel nu som den her landsby. Jeg har noget tempelprojekt, jeg også gerne vil have smidt op på en eller anden sneaky måde, jeg skal have lavet. Jeg skal bygge et eller andet kæmpemæssigt tempel. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang, og jeg håber selvfølgelig også, at den her serie, den bliver lige så inspirerende for jer, der sidder derude og kigger på den, og får nogle nye idéer til nogle nye builds. Så det håber jeg lidt, at I vil tage godt imod. Det her, det var i hvert fald første afsnit af The Uncreative Crew. Mit navn, det er DennisGamer605. Kunne du lide videoen, smid et like, husk at subscribe, og så ses vi lige pludselig i næste afsnit, eller på en ny video. Man ved aldrig.